Hej med jer. Velkommen til det her afsnit af julekalender. Jeg har ikke rigtig noget relevant med den her gang. Som princippet lige meget. Jeg vil fortælle jer... Jeg glemmer mine briller af på den her måde. Jeg vil fortælle jer om et af mine rigtig gode sådan julegaveønsker. Jeg tror, det er mit første sådan rigtig julegaveønske. Det første, jeg kan huske, jeg har fået. Ikke som jeg ved, jeg har fået, fordi jeg kan se på nogle af de ting, jeg finder i mine forældres kælder, at okay, jeg har fået nogle ting her. Men jeg kan huske, det første, jeg kan huske, som gjorde et indtryk på mig, det var... og det her, det er overhovedet ikke spilrelateret. Så like, hvis I vil se noget spilrelateret. Men det første, jeg kan huske, jeg har fået, det var en tank fra det, der hedder Action Force. Action Force er det danske navn for G.I. Joe. Eller det var det. Nu hedder det G.I. Joe igen. Men dengang, der hed det Action Force, hvilket er et totalt skød navn. Og der fik jeg den her Cobra Tank, som hed HISS. Det her, det ved jeg kun, fordi jeg har slået det op før det her afsnit. Som er sådan en... der kommer billeder af det her. sådan en sort tank med rødt glas foran. Og det sjove var det, og det tror jeg ikke, man kan se på billedet, det er, at på fronten af den... Nu sidder jeg virkelig og viser jer, hvordan den er dannet med mine fingre her. Der kan man sådan åbne den, som om det er en slange. Altså ligesom Cobra, get it. Og så kunne man sætte sin figur ind der. Og jeg kan huske, det her minde, jeg har, det her minde, som jeg må sige det på, det er, at jeg kan huske, at min onkel, Michael, sad og samlede den for mig. Og jeg tror, det må have været i hans lejlighed. Vi holdt jul dengang. I har ingen kontekst på det, altså lige meget. Men det er sådan mit første sådan rigtige juleminde. Jeg kan huske, at jeg fik den her kæmpe boks. Jeg ved ikke engang, om de her figurer findes mere. Det gør de vel. Jeg mener, filmen har været oppe og sådan noget. Crappy film, men sjov nok alligevel, specielt toeren. Men den her kæmpe boks og den her glæde ved at få de her kæmpe kasser. Men men at pakke det her. Den der glæde ved at være barn, ud over det, så var jeg også betydeligt mindre dengang. Sjovt nok. Jeg var ikke sådan en sådan lillebror-ting fra riget. Det er en reference, som ingen af jer vil forstå. At glæden over for den her kæmpe boks, lad os det kalde det. Og det er faktisk noget, jeg stadig savner nu om dagen. Fordi de ting, som jeg tror, vi får nu om dagen, det er sådan noget voksen ting. Og jeg kan huske sidste år, da vi... bare de videoer, vi lavede sidste år, der var der mange, der var sådan, fortæl os, hvad I ønsker jer. Og det var sådan lidt... Totalt kedelige ting. Jeg tror sidste år, der fik jeg sådan en morgenkåbe og en bog og et eller andet praktisk. Altså sådan noget, et eller andet med sådan, så skal jeg have en ny knivblok. Eller sådan noget til mit køkken og en hylde eller sådan nogle ting. Det er sådan, jeg vil gerne kunne ønske mig de her sådan, jeg vil have det største sådan legetøjssæt. Jeg vil gerne prøve at lave en reference til et legetøj, jeg ved, der bliver udgivet nu, men jeg kender ikke, jeg ved ikke, hvad der er af legetøj nu. Turtles, det findes vel stadig. Sådan helst de der største ting, som var den her kæmpe kasse, som man kunne åbne, og så havde du, og dagen efter, det var også det måske gjorde lidt specielt, at jeg kan huske, at jeg var så ivrig, da jeg fik den her tank her, at jeg var sådan, altså bare sådan helt frustreret, sådan, jeg ville så gerne se den, men jeg havde en eller anden idé om, at jeg først måtte gøre det dagen efter, fordi det er da også en eller anden charme ved at sidde dagen efter, om morgenen, og så sidde og samle og lege med alle de her ting. Og så at den blev samlet sammen aften, det var mega fedt. Men ellers kan jeg huske det der med, at ja, fanden var det? Jeg tror en gang, jeg fik sådan en eller anden Spider-Man større ting, hvor jeg også sad sådan hele dagen efter. Det var sådan et større projekt at sætte det sammen, eller Lego også at sidde dagen efter og samle de her ting. Jeg håber virkelig stadig, at børn nu om dagen får de her... Det har I vel? Jeg kan godt lide at sådan bare skære over en kamp og sige, I får ikke lege sammen med jer. Selvfølgelig gør I det. Fordi det er fantastisk at åbne de her kæmpe pakker og så sidde og bruge en hel dag på de her projekter og bare være glad over dem. Og det er faktisk rigtig rart, at det er sådan et af mine sådan første, ikke juleminder, men sådan, hvor jeg kan huske, at jeg har fået det i gave. Så skriv, jeg ved ikke hvorfor, skriv ned i, nu skal jeg lige tænke mig om, skriv ned i kommentarerne, hvad det bedste stykke legetøj er, I har fået nogensinde. Jeg er ligeglad med, hvor gammel I er. I må have fået legetøj en eller anden gang, håber jeg da virkelig, ellers er I blevet snydt af et eller andet. Sig lige til jeres forældre, at I skal have et eller andet. Men hvad det sådan bedste er, at stykke legetøj, I har fået, skriv det ned i kommentarerne. Og så håber jeg, at I alle sammen har en rigtig glædelig jul.
og jeg hygger jer alle sammen med at blive fede og også nogle ting. Det er okay at være det nu. Det er min undskyldning. Vi ses. Hej hej.